birthday to you. Marnie McBride var 11 år gammel, eller rettere præcis klokken 11 samme aften, denne 11. dag i den 11. måned, ville hun blive 11 år gammel. Kom nu, pust dem ud. En lykkelig begivenhed, skulle man tro. Men ikke for Marnie. Hey. Skal du ikke åbne dine gaver? For hendes mor var desværre død 2 måneder forinden. Gav noget. Og Marnie havde endnu ikke fældet en eneste tår. Hvad siger du? Kunne du lide den? Ja, den var god. Rigtig god. Skal vi ikke gå hjem? Om jeg forstår menneskelig forfængelighed. Ja, som om du havde noget at være forfængelig over. Hvad snakker vi om? Jeg er vidunderlig. Ret godt. Ja, yeah, tror du ikke, jeg ved det? Jeg tager kejler. og tjek så lige der! Meget opfindsomt. Som om du gør det bedre. Så afgjort. Det er ret godt. Ja. Vi må finde en læge. Er der nogen af jer, der er læge? En eller anden? Jeg er læge. Er du? Det var jeg. Hjemme i Guatemala. Jeg tog hertil for at få et bedre liv. Det var en klog beslutning, hva'? Hvad er der galt, doktor? Han er gået i madkoma. For meget junk food. Giv mig noget selleri. Hurtigt. Vær så god! Du kan hjælpe os, Sprinter. Jeg læser de her ting til hundehuset på din trailer. Vil du køre dem over til fugleskræmselhytten senere? Ja, det kan du østpøs regne med, Bob. Jeg skal køre terrænkørsel med Sofus i dag, så jeg kører min trailer derover bagefter. Terrænkørsel? Åh, må jeg komme med? Ja, fedest! Så, Sprinter. Det var vist det hele. Fuld sprint til dalen! Hej med jer. Ah!